velkommen til dagens tur. I dag der er vi, som I kan se bagved, taget et par biler med på tur. Og fra at vi allerførst ikke havde nogen biler, så har vi i dag 3 biler i alt, vi skal ud og tage billeder af. Og der er en lille overraskelse til slut i videoen, så se med. Det bliver vildt, det kan jeg lige så godt sige. Og Mitz er allerede i gang med at tage billeder af den første bil. Hvad er det for en bil, Alexander? Så yep, det er dagens første bil. Men nu skal vi skyde nogle billeder. Som I kan se, så er der allerede 3 fotografer i gang. Ja, det minder en Photoshop der. It happens, you know. Så ja, nu skyder vi en masse billeder og noget fed video. Og så kører vi hen og henter den anden bil. Vi er nu ankommet til andet sted, og som I kan se, så er det et lille sneak peek af, hvad der måske kommer til at ske. Men allerførst skal vi ud og køre en helt almindelig Porsche. Boring. Vi er nu kommet ud på Jyllandsringen, hvor vi skal prøve at køre de her 3. Så kom vi ud på banen. Fik en lille smule skæld ud, fordi vi larmede lidt for meget, men altid bedre at spørge om, hvad hedder det? Tilgivelse. Om tilgivelse end lov. Så det gør vi så bare igen. Men kæft. Lige lidt for meget sol til. Men det ser stadigvæk godt ud. Så nu skyder vi lige lidt billeder, og måske lidt video, for at det ser fedt ud. Så giv lige vink til Emil. Han står deroppe. Ja.